Vi har glædet sindssygt meget. Nu er dagen endelig kommet, og det bliver en stor dag. I skal hjælpe os en hel masse. Der er meget at se til. Nu skal vi ikke bare komme i gang, så? Hej, jeg hedder Alberte. Jeg kommer fra Smilfonden af, og vi er en gruppe fra Smilfonden, der har fået lov til at afvikle kampen her i FCK i dag. Og vi har alle sammen glædet os helt vildt meget. Fuld i gang med at gøre parken klar til gæsterne nu, så der kommer til at være folk, der har bragt alle mulige forskellige ting. Jamen, jeg skal ned og lægge noget tøj sammen til spillerne, og som de skal spille med i dag. Det har jeg glædet mig til i lang tid. Jeg hedder Emma, og i dag skal jeg være med til at lave mad. Du kunne sådan set bare starte henne med Tatarski. Ja, det gør jeg bare. Så er fandme fed. Er du god til at rydde op derhjemme selv? Det vil jeg sgu ikke mene. Så jeg håber, at min mor hun, får set mine evner, ikke? Velkommen til. Hvis det er sådan, du nu tog bare lige en lille smule salt, så gør jeg sådan her og putter lidt salt henover. Og så tager jeg det her og lige ligger sådan der henover. Skal vi ikke gøre det? Jeg går med den her. Sindssygt. Hej så. Jo, det har det. Er vi klar til kamp? Det er vi da. Godt. Så håber på en sejr. Ja, det skal vi satan ud med have. Det må vi hellere. Ja, det skal vi. Så er det bare at bede spillerne om at sparke ned i kassen. Og nu du kan få fat i dem derinde. Ja. Jeg kan sparke dem i mål for helvede. Godt. God kamp. Jo, tak. I måde. Hej, jeg hedder Niels, og jeg skal være med til at hjælpe fanshoppen. Jeg så arbejder herinde. Det er Niels og Liva, der skal hjælpe til herinde. Velkommen til. Hej. Er det dig, der står for kamp i dag? Sådan. Sejt, mand. Det kan være, at der måske er nogen, der skal have hjælp til at trykke en trøje. Ja, det skal jeg faktisk til at gøre nu. Kunne du tænke dig at være med til det? Sejt, mand. Vi skal tjekke andre mennesker til at se, hvis de har noget, så vi ikke må have noget ind. Jeg hedder Oliver. Jeg er sådan lidt boldnætklar i dag. Ja, den her plade, den er lidt mindre end den anden. Så den kan passe til, når der skal på lidt mindre størrelse end voksenstørrelse. Ikke smart? Hvordan synes du, det ser ud? Vil du justere lidt på det, eller synes du, vi skal trykke? Jeg tror bare, vi skal trykke. Du skal bare trykke. Sådan. Så kan du gå ud med den her, så skal jeg nok vise dig, hvor den skal hænge. Så tror jeg bare, at vi hænger din forrest i stedet for. Skal vi ikke gøre det? Ja. Skal jeg hænge den her? Sådan der. Så er det bare her. Kan det blive helt med? Eller, der er ikke noget. Tak skal du have. Ha' en god dag. Tak, lige måde. Jeg står her midt i parken, og jeg skal interviewe Næstrup lige om lidt, og jeg glæder mig virkelig meget. Jeg glæder mig til hans svar, og hvordan han reagerer på dem, for jeg har lidt nogle sjove spørgsmål. Det er Alberte. Hej, Alberte. Hej. Hej. Godt at møde dig. Lige måde. Victor. Hej, jeg møder dig. Hej. Velkommen til. I skal være værter i dag. Tager du bare armbånd på her, så strammer du ved at tage den her op. Meget nemt. Og så siger man bare velkommen til jeres biler. Ja. Okay? Det tænker jeg godt, du kan klare. Er du klar? Ja. Og glæder dig? Meget. Yes. Vi kører. Hej Næstrup. Hej. Hvad er det bedste ved at være træner for lige præcis FCK? Jamen det er jo både når du vinder og når du taber, at der er store forventninger til en. Der følger stort ansvar. Det kan jeg godt lide. Det er jeg sikker på, at spillerne faktisk også kan. Og så både i gode og også i mindre gode tider, så bliver man aldrig træt af at gå ind i et parken med rigtig mange mennesker, der holder med FC København. Hvis du prøver at gå ned for enden af den der, ikke? Så leger vi, at du er fodboldspiller. Så går du op her, så filmer jeg dig. Så står vi her og tager imod dig. Hej.
God kamp. Tak. Kanon. Det var super godt klaret. Ja. Perfekt. Du kan godt erstatte mig heroppe, tænker jeg. Tror jeg. Hvad siger du til spillerne lige inden de går på banen? Det er meget forskelligt. Nogle gange kan det være en pep-talk af de helt store, andre gange så kan det være nogle små taktiske dessiner. Det er meget forskelligt, og det er noget, jeg sådan, faktisk beslutter mig for, når spillerne er til opvarmning, og jeg sidder nede i omklædningsrummet for mig selv, der sidder jeg og gør mig de sidste tanker om, hvad er vigtigt at give dem med på banen i dag. Godt. Hej og velkommen til. Tak skal du have. Hvis du skulle lade en af spillerne passe dine børn, hvem vil du så vælge? Delaney, Lukas, Claesson, Elianussi og Biver. De kan skiftes. Så ved jeg, så min datter er i gode hænder. I kan også. Hvis du tager her, Ja. så skal du bare sætte en streg over. Du gjorde det så godt. Præcis. Tak. Hallo. Yes. Det var helt mærkeligt. Altså, mine ben, de var helt frosne til jorden. Jeg vidste, jeg skulle gøre mig selv. Jeg smilte bare. Og jeg havde drømt om det her job, siden vi fik at vide, at vi skulle være herinde. Har du filmet et par minutter nærmest? Skal det da bare lige... Det er helt skarpt. Så trykker du på D-knappen. Mig? Ja. Det er da dig, der arbejder her i dag, er det ikke? Jo. Det var, altså, han er så modtagelig og rar og flink. Det har været en af de bedste oplevelser, jeg har haft herinde. Var det godt at være det. Tak fordi du gad hjælpe. Selvfølgelig. Jeg skal åbne nogle spillernavne op. Jeg glæder mig meget til. Hvad glæder du dig mest til? Jamen altså, bare mærke, altså, at vi er et fællesskab. Mærke, at vi er sammen om at være her. Er der nogen, du glæder dig til at råbe mere op end andre? Ja, altså, jeg har jo lidt forhold til Victor Claesson. Ham er jeg glad for. Du glæder dig til at råbe hans navn op? Ja. Har du sedlen på dig? Yes, det har jeg. Jeg er så klar. Skal vi ikke bare rulle Lad os gøre det. Godt. Sådan, Malte. Det bliver skide godt, mand. Det har jeg glædet mig til. Det er kun godt at få opfyldt nogle drømme en gang imellem, ikke? Og så kører du også bare din stil, jo. Har du øvet dig lidt? Nej. Ja, kære fans, så er vi klar til aftenens kamp. Kampen i dag er jo afviklet af børnene fra Smilfonden. Og jeg har derfor helt ekstraordinært fået hjælp til at råbe startelveren op af Malte. Tag godt imod ham og råb ekstra højt med på startopstillingen her i dag. Værsgo, Malte! På mål har vi Dominik. Nummer 4, Marshall. Nummer 6, Martinez. Nummer 7, Victor. Nummer 9, Yusufa. Nummer 10, Mohamed. Nummer 12, Lukas. Nummer 15, Marcos. Nummer 16, Robert. Nummer 22, Utsuka. Nummer 30, Elias. Sådan der, mine damer og herrer! Skal vi ikke også lige råbe Maltes navn op? Mine damer og herrer, startopstillingen blev råbt op af Malte! Sådan, Malte, din drøm kom i opfyldelse. Du råbte op her i parken. God kamp til dig. God kamp til alle sammen derude. Forza FC! Det var vanvittigt. Det var så fedt. Hvad var det fedeste? At mærke, at alle var bare ens. Altså, vi er jo om det samme. Det var helt vanvittigt. Var der gåsehud? Totalt gåsehud. Altså, det største, jeg nogensinde har fået.
Hvad har du at sige til det? Jeg er rigtig nervøs. Klar? Ja! Skal du gøre det? Ja! That's your weapon of choice. Yes. And enjoy it. Thank you. Du skal nyde det, ikke skat? Det er sindssygt bra. Det handler også om nogle gange lige at få kigget op, så man også lige får nyt det, man laver. Det er helt surrealistisk, det her. Hvordan var det? Helt surrealistisk. Altså, det er et oplevelse, jeg aldrig kan få igen. Det er helt vildt. Hvad er det, der er vildt ved at stå der i sidste uge? Det er den der aura, der er bare glade mennesker og alt. Det var rigtig sjovt, det var virkelig sjovt. Hej så. Hvad betyder en sejr for dig? Det betyder meget. Det er altid dejligt at vinde fodboldkampe, men specielt når man er i en periode, hvor der ikke har været så mange sejre, så er det dejligt at få dem og få komme ind i en periode, hvor man føler, at man vinder fodboldkampe igen, og så gælder det om at holde den stime kørende. Fedt. Og hvis du beskriver kampen med et ord i dag, hvad vil du så vælge? Vigtigt, tror jeg. Vi har været sådan lidt nede jo, så vi vidste også godt, at der ikke er plads til flere point, vi smider væk, så det var utrolig vigtigt for os at få de 3 point i dag. Yes. Hvad synes du så om mine spørgsmål? Gode spørgsmål. Bedre end de plejer, så lad os bare få en ansat. Det kunne være dejligt. Det var godt. Det er jeg glad for.